Mikkel Dessler, du har ikke været med siden 15. juli. Hvordan er din situation lige nu her? Jo, altså, den er okay. Det er klart, gået omkring 2,5 måneder nu, siden jeg brækkede foden. Og jeg startede den her uge med at træne stort set fuldt med, og det har jeg egentlig gjort hele ugen. Og det er dejligt, men altså ikke helt i mål endnu. Og jeg kan også godt mærke, at når jeg spiller, at jeg mangler stadigvæk lige at kunne sprinte og sprinte 100% igennem og sådan nogle ting, men det går relativt hurtigt. Hvad mangler du lige nu, som du siger? Jamen, altså, så mangler jeg formen jo, og det er stort set ligegyldigt, hvor mange ture du løber i skoven, så er det ikke noget, du kan træne dig til. Altså, fordi en fodboldform og en løbeform, det er altså to forskellige ting. Og så mangler man selvfølgelig touchet til dels. Altså, man kan ikke helt lave de samme ting, som man kunne, inden man blev skadet. Kommer selvfølgelig hurtigt igen sådan nogle ting. Og så selvfølgelig det der med den der sidste smerte i foden, den bare lige vil forsvinde, så man lige kan lave den ekstra acceleration og sådan nogle ting. Så ja, det er okay. Kan Nielsen har lige sagt til dig, at man gerne vil se dig på reserveholdet på mandag. Hvad siger du til det? Ja, men det havde jeg egentlig lidt håbet på, at jeg ville komme til. Jeg regner med, at det er bedre på mandag, end det har været indtil nu. Og hvis det er det, så tror jeg sagtens, at jeg kan klare en 20-25 minutter, halv time måske.